Hej og velkommen til Michaels brændte mandler. Og Molly her, hun skal du hjælpe mig i dag, Molly, med at lave brændte mandler? Nej, vi sætter dig ned, og så laver vi nogle brændte mandler. Det vi skal bruge, det er nogle mandler, cirka 100-200 gram, ned i en gryde. Cirka sådan. Så skal vi bruge 2 deciliter sukker. Ikke så nøje regnende. Det var der. Og så skal vi bruge 1 deciliter vand. Ned med dig. Og en teskefuld kanel. Det stiller sig op. Sådan. Og så skal der ellers tændes op for den på det højeste, og der skal den være hele tiden. Man kan ikke tage den fra. Prøv lige lidt rundt i det. Og så skal det ellers i kog. Så nu lader vi det lige få noget varme, så det begynder at koge. Ja, og nu begynder det så at koge. Så skal vi have kogt alt vandet væk, så det bliver sådan helt sukkeragtigt igen. Jeg kan godt lide at stå lige og røre lidt en gang imellem, men man kan godt kunne lige lidt væk fra det. Man skal passe endelig på, at man ikke får det på fingrene. Det er meget varmt. Nu bliver massen tungere at røre rundt i. Så er det, man skal være over den hele tiden, så det ikke går galt. Og nu er varmen meget vigtig, så hvis man tager den af og køler den af nu, så bliver det ikke til noget. Så det er bare fuldt skrue derude. Så langsomt at koge væk. Så er det lige før snart sker. Det bliver til sådan helt sukker. Stærkt. Så skal der røres. Så bliver det sukker. Og så skal der røres. Nu skal vi så til at smelte igen. Det sidder fast på mandlerne. Det er så det her, der gør, at det er nemmere i en gryde frem for en pande. sætter vi det herover, hvor der er lidt køligere. Få rørt sukkeren mere ud. Det
Du kan høre mandlerne knækker. Ikke endnu. Der skal røres. Lige ved at være færdig. En lille smule varme mere for at tage lidt af det sukker, der sidder fast nede i bunden. Slukke for kogepladen, så der er varmen der stadig. Så. Sådan. Sådan ser Michaels brændte mandler ud. Og I må have god jul. Eller jeg kan lave dem hele året rundt, så højt med det. Det er godt. Hej.